Hej YouTube. I dag der skal vi se på nogle forskellige servers. Jeg mangler servers. Ja, ret mange, fordi der er ikke så meget at spille på lige nu. Jo, der er nogle af de der som Call of Duty, Minecraft eller noget af det der. Så jeg har også min helt egen server, den skal jeg rent faktisk vise nu. Og jeg har 2 mini-items, som I kan se. Sådan her tager jeg mit skin. Og her er min borg. Den har jeg lavet på en halv kvarter. Og jeg havde ikke makro på. Det var ikke noget. Det her er den postkasse. Prøv at se på den. Jeg har også kort over den. Nej, ikke. Men så starter vi personligt. Det her, hvor mit home er. Så er vi sådan i postkassen. Så kommer vi videre til næste klasse. Der er en der. Nej, det er bare mig selv. Kan se mit kasse her ikke. Se. Jeg skal lave nogle handicappede trapper. Det er... Jeg ved godt, de er meget handicappede. Det er også nemlig. Så har jeg plantet nogle træer heroppe. Bare lidt sjovt. Og så har jeg en fisk. Så har jeg en, der bor i sådan. Så har vi et vandhus. Lægger lige ret meget. Jeg kan lige se sådan. Men jeg kan se her, den der får stadig så mange. Jeg tror, at startede den op. Vi kan også gå ind og se på. Vi skal også have det. Men jeg har min verden, og jeg tror det er det F7. Vi har allerede skaffet diamant. Så er too many items der noget. Det er ikke for at snyde eller noget, men det er bare noget, jeg har en eller anden grund. Jeg har noget for mig. Som I kan se, har jeg 6 timer, der er noget ulanderådsning, men tænker i timer til kunden. Vi skal nok lidt længere med. Godt. Vi skal helt... Okay. Noget på lidt. Jeg skal også lige sige, at der var nogle fanboys, som kan rigtig med kort tid begge to. Så sad der. Mathias, kan vi ikke lige gøre med en YouTube-video sammen med mig? Og det der så bare der. Nej, det må I ikke. Og så står de der. Jeg vil så meget vand. Og så jeg gad ikke at have nogen YouTuber. Og det var bare så irriterende. Fortsat en video. Nu er en 12 minutter hørte jeg på det. Og jeg talte til. Jeg fandt mig over Skype. Og jeg sagde tydeligvis nej, men det
ikke. Hvorfor er det smart? Jeg skal bare lige, min computer er ikke dårlig. Altså min computer er ikke dårlig, det er bare fordi mit optagelsesprogram det her, det er lidt dårligt heroppe. Og jeg tror, den måde det bedre. Så ja. I starten handler det om at få så meget hjælp som muligt. Nå, gør det ondt, hva'? Så vil jeg sige en ting. Sådan. Sådan. Ja, jeg har faktisk. Jeg har sat nogle specielle mål. De mål, jeg har tænkt mig at sætte, det er noget med, at vi skal bygge. Altså, vi skal ikke kun have bygget et hus, vi skal have bygget en skov. Jeg vil bare gerne finde en normalt. Så bare lige. Det mangler lidt. Jeg pauser lige videoen. Hej YouTube. YouTube-klammer, for jeg pauser videoen. Det er fordi, jeg lige skal ned mine. Jeg tænkte ikke, jeg har lyst til at se på det, så jeg vil bare begynde. Hej. Så er vi tilbage. Jeg har været med mine lidt. Jeg har skaffet nogle par tools. Som I kan se, har jeg skaffet en jern. 10 diamanter. Jeg har skaffet noget kul og noget guld. Så vi bare... Jeg skal bare lige se, hvad jeg skal lave. Nej, det kunne man ikke. Det har vi. Afgrøder. Så bare lige se. Ja, okay. Så skal vi bruge lidt. Så det bliver min nat. Okay. Vi kan se sten over. Synes det går meget godt.
Ja. Skal til at sove. Så er det morgen, og nok brænde lidt. Vi skal bruge stille tid. Så må vi til morgen. Jeg tror lige, det er nogen par oveni. Og grunden til at filme på vores kanal, eller Mikkels kanal, det er fordi, han ikke kunne klare den her kanal. Han kunne ikke holde styr på den, så vi valgte at overlade den til mig. To sekunder i. Så er vi tilbage. Det var bare lige noget, jeg skulle sige. Ja, jeg tror godt, vi kan lægge den på at lave. Giv mig lige 2 sekunder.